Tror du, det er rækkehus der? Hvad kunne det være, villaen der? Helt ærligt, behøves du gøre det der? Nøj, sådan et pænt hus har jeg altid drømt om. Ja, så håber jeg bare, at vi for en gang skyld får lov til at sidde lidt. Drømmer du også om ny bolig? Så tal med din lokale nyboligmægler. Vi kan også hjælpe dig af med den gamle.